Han kan han lade ham. Det kan jeg også ikke have. Det kan jeg også ikke have. Hvor bare må du tage det? Nej, det er ikke det. Det tager det. Han er nu ikke lige så godt der. Vi kan ikke lade ham gå. Hvor kan han ikke komme til mig? Vi kan nu. We don't know how to move.